på slutningen af stigningen. Begynder de at gå ind på foden af stigningen. Bunden lukker sig i spidsen. Måske for at udjævne farten. Han frygter Van Pittigens eksplosive antrit. Og Mure står altså på menuen med stigninger op i nærheden af 20%. Det er det her sted, som er så stejlt, at man gang på gang har set rytter stå af og trække cyklen heropad. Se nu her. Bonen kommer ud til højre, forsøger at lægge sig i hjul for Van Pettigem. Helt tydeligt, Van Pettigem vil bruge det her til at komme afsted. Sprang de stumper og stykker her allerede. Og der er problemer også hos T-Mobil. Det er ikke Sabel, der ikke kan sidde med i det voldsomme tempo, som de to belgier ligger for dagen nu. Og så kan det udfolde sig. Her Sabel. Sabel skal økonomisere sig. Han kan have en chance for at komme op på nedkørselen. Det er der meget ofte, hvis hullet ikke bliver for stort. Han skal simpelthen komme op i sit eget tempo her, Sabel. Og nu er han pakket med mennesker. Her bagfra er man til at se. Og Hinkapi. Og for seeren er det Gusev, der er med op her. Det er jo stærkt kørt, det er altså virkelig forfølgerne lige bagefter. Det er Vladimir Gusev, der kommer hernede bagved den unge russer hos CSC. Ja, han sætter sig virkelig i respekt. Det er et selskab med meget store navne her, Hinkapi. Allan Johansen sidder om en sanden hernede i fjerde position. Altså, dækker også, det siger jo alt om det, altså selskabet. Virkelig, virkelig godt. Over forventning. Men imponerende for Gusev. Han har et kæmpe potentiale. Det er der ingen tvivl om. Til mobil angriber. Første angreb direkte. Det klirer, der angriber. Meget fornuftigt, for så kan Sabel hænge på bonen. Udfordring for i hvert fald Van Pettigem. Det er på Bosberg. Bosberg, det sidste bakke, som ofte er blevet kaldt fredsdommeren, fordi det er det sidste sted, hvor løbet kan, om så måske, afgøres ude i marken inden spurten. Roberto Petito har også problemer med. Og Tom Boone virker jo altså enormt stærk, vil jeg nok sige. Nu er det Boone, der sætter sig op og trækker. Han vil også gerne af med Van Pettigem. Og det er ligesom meget, jeg tror, også for at neutralisere Van Pettigem her. Ja. Tito og Sabel sidder efter. Boom. Tortner igennem, og kan han få Sabel væk? Ja, så er det jo også en kæmpe gevinst. Ja, det er klart. Det er meget, meget spændende spil, der foregår. Men imponerende at se Tom Boonen, som har alt at vinde i spurten, at han her kan sætte sig respekt på Borsberg og tynde ud. Kom af med måske en af telekom-rytterne, til mobilrytterne. Det vil jo være optimalt, simpelthen. Til mobil, det er en meget, meget kritisk situation her. Skal lukke det hul. Er det clear? Det er, der spares på Sabel. Klogt. Klogt af dem. Clear, der prøver at lukke hullet. Ja, nu sidder det faktisk begge to tilbage til mobilfolkene. Og der er opstået en alvorlig trussel. Ind på det sidste sving, op mod målet. Vi kan se den gule ring heroppe, runde fra en Flanderen. Det bliver Tom Boonen, der tager den i udgave 2005. 24-årige Tom Boonen fra Quickstep satte alle på plads. En magtdemonstration af en af cykelsportens helt store lige nu. Og set med belgiske øjne, set med Tom Boonens øjne, måske den vigtigste sejr i hans karriere. Han skriver sig ind i alle hjerter her. Tom Boonen vinder af Flanderen Rundt 2005. Enestående kørsel af Tom Boonen. Til kæmpe hyldest i tæt bakket målområde. Stort tillykke til Tom Boonen. Det er vanvittigt godt kørt af ham.
Ja, det er det. Det er den store tradition. Det er sådan, de vil have det. Som en Mærks. Altså, de genskalder sig alle de store helte fra før. Det er Flaming, Mærks, Frans Lindbergen. Og så kommer forfølgerne på vej ind over målstregen til Mobil, som altså bliver to år sidste år. Blev de etter i løbet med Wesemann, han udgik. Og to år i løbet her i dag. Ja, det blev Andreas Kier. Så kom han altså op til sidst og kommer lige foran. Det var egentlig meget flot. Og forsømt forår fortsætter. Om end det er godt kørt af T-Mobile i dag, så er det altså ikke så sjovt som at være Tom Bonen. Nej. De har ikke haft meget tur i den. Det er en revanche først og fremmest over netop T-Mobiles sejr sidste år med Stefan Wesemann. Løbet, som de vil vinde. Vinder af sidste etape i Tour de France sidste år på Saint-Célestin. Og så denne her sejr. Ja, de to bedrifter sat sammen. Det viser jo omfanget af hans talent. Hans alsidighed. Vi er så småt ved at være ved vejs ende her for Flandern Rundt. De tre forreste rangeret. Andreas Klier 3'er, Peter van Petegem 2'er. Og vinderen her, Tom Bonen i suveræn stil. Tillykke til Tom Bonen. Og så mener vi lige om, at næste store cykelløb direkte her på TV2, det er næste søndag, Paris-Roubaix. Vi glæder os alle, og vi, det er Jørgen Leth og Thomas Christensen, som siger tak for noget.